Da jeg var på hospitalet med Emilie, der var der flere, der spurgte mig om jeg ikke havde lyst til at skrive om det at være patient og pårørende på hospitalet. Og mens jeg var der tænkte jeg, at det ville jeg i hvert fald ikke. Fordi jeg følte, det blev alt for personligt, eller alt for privat og alt for intimt, hvis jeg skulle skrive om det. Men da det hele var overstået, og i samtaler med Tom Kjær, præsten derude på Herlev Hospital, der blev jeg klar over, at det jo faktisk, jeg stod i en lidt unik situation, fordi det er sjældent, man har et menneske så tæt på en patient, som ikke selv er påvirket af sygdom. Og derfor så havde jeg en mulighed for at beskrive nogle af de rutiner og banale situationer, som man bliver udsat for, på en måde, som kunne være vigtige for sundhedsvæsenet at høre om. Så det var sådan den første grund. Det var egentlig derfor, jeg oprindeligt ville starte med at skrive bogen. Men heldigvis gik jeg ikke i gang med det samme, umiddelbart efter Emilies død. Der gik nogle år, og der blev jeg egentlig mere optaget af det der med at være et sørgende menneske. Det var svært og hårdt og meget, meget ensomt. Og at jeg faktisk mødte meget lidt sådan forståelse for det. Og det tænkte jeg, at det ville jeg godt prøve at sætte nogle ord på. Og måske også fordi jeg har snakket så meget med præsten Tom Kjær om det i årenes løb. Og han opfordrede mig meget til at sætte ord på det, fordi der er brug for det. Altså, vi har brug for det. Jamen i virkeligheden, så tror jeg havde sådan gået og gjort mig tanker igennem lang tid. Og jeg er rigtig glad for i dag, at jeg ikke skrev bogen lige umiddelbart efter. Fordi jeg havde brug for at få den der lidt distance til det, også følelsesmæssigt, sådan at jeg kunne nok skrive bogen som en autentisk historie, der handlede om mig og mit barn, men også kunne lave generelle betragtninger om det at være i sådan en situation. Men da jeg endelig satte mig ned og skrev bogen, så jeg vil næsten sige, at jeg kastede den op på en måned, altså hvor hele stoffet lå der. Og så var der selvfølgelig en masse efterarbejde og så videre. Men det var meget sjovt i den proces, fordi jeg i starten, da jeg sad og skrev, så blev det meget, at jeg skrev, at så oplever man også sådan, og så kan det også være, at man reagerer sådan. Og så fandt jeg ud af, at det holdt jo ikke. Jeg var nødt til at gå ind og turde fortælle historien om, hvad jeg følte, og hvad jeg oplevede. Fordi hele pointen i min bog er, at jeg gerne vil have, at de, der læser bogen, får den respekt for, at hvert enkelt menneske sørger på sin egen måde. Og at vi kan aldrig nogensinde sætte os ind i, hvad det er, og vi skal heller ikke. Og det er måske i virkeligheden den største udfordring i det her for både mig, men for dem, der møder mig, det er at turde møde mig i den afmagt, jeg er i. Fordi det er ren afmagt, og det bliver aldrig anderledes. Og det er så svært. Altså, i vores tid er vi jo så vant til, at vi handler på alt muligt, og hvis vi giver udtryk for et problem, så vil dem, der står ved siden af, altid gerne prøve på at løse det i den bedste mening. Men det her problem kan ikke løses. Det er jo et livsvilkår, som jeg skal leve med. Men man kan sige, også dem, der er i nærheden af mig, skal også leve med det livsvilkår. Og det er jo det, jeg oplever, at en ting er, hvordan man møder en bekendt på gaden, som skal turde møde mig og vide, hvad der er sket mig. Men mennesker, der er tættere på mig, de skal turde møde mig i den afmagt, som jeg bliver ved med at have. Og det er svært. Er det gået op for mig? Altså, det har folk rigtig
svært ved, fordi at vi også tror på det der med, at tiden læger alle sår, og vi kommer videre, og noget gør, at det nok skal lette, og så videre. Og det gør det ikke. Og det er jo næsten provokerende, er det gået op for mig. Altså det er provokerende, at i starten der prøvede jeg på at lade som om, at det er nok heller ikke så slemt, eller det klarer jeg nok, eller sådan noget. Indtil det, i forbindelse med at jeg skrev bogen, fandt jeg ud af, at jeg bliver jo nødt til at være en af dem, som tør sige, at det her, det bliver ikke anderledes. Fordi hvis ikke jeg tør sige det, som dog kan formulere mig og tør formulere mig, så vil der være rigtig mange, som står endnu mere ensomme tilbage, end jeg gør. Og så jeg vil ikke sige, at det er en mission, men det er en af grundene til, at jeg skrev bogen, og det er en af grundene til, at jeg gerne taler om det, fordi jeg synes, det er vigtigt, at folk forstår, at det ikke holder op, så stor sorg.